Fred kalder også det her for en børnebog. Skrevet til børn. Layoutet til børn. Og let læst af børn. Det her er umiddelbart ikke et værk, jeg vil læse op for mine børn, inden de skulle sove. Det er en mildest talt grufuld læsning. Men jeg tror også, at Frede først og fremmest har skrevet den til og om de over 2.000 voksne mennesker, der har haft kontakt med forsorgssystemet. Man bliver også anbragt for kortere perioder. Eksempelvis hvis moren skulle indlægges. Fædrene kunne jo ikke tage sig af den slags. Har I set filmen om Godhavnsdrengene, der kommer en dag? Ja. Lad os se mig, hvad der sker, når børn de tisser i sengen. De bliver stillet ud i gården, og så kan de stå der med deres tislag. Nå, det er det, hun skulle. Skal jeg vide, hvor lang tid det tager for sådan et tislag at tørre i den her vind? Det tager lang tid. Men tør det overhovedet? Nej. Det må da være sindssygt koldt. Ja, du, vi skal da have hende herinde. Hey! Hey! Det er skide godt lærer. Ja. Jeg har altid gerne ville arbejde med børn. Jeg er selv vokset op med en mor, der var den fødte pædagog, så ja, min børnesyn var nok lidt mere moderne end så mange andres, måske. Men disse daglige kampe herude bliver slidsomme. Alle de piger, der banker på dørene med deres spædbørn i bylter, og alle de piger, der sidenhen ruskede og flåede i dørene for at få deres børn igen, men lige lidt hjalp det. Det kunne ikke hjælpe. Vi måtte ikke engang tale med dem. Vi kunne bare trøste deres børn, når de græd om natten, og lægge en hånd på deres pande, når de havde feber. Forestillet var en af mine egne. Hvad så, lille skat? Jamen, kan du ikke smutte ud og lege lidt? Jeg kan jo ikke. Kan du smutte ud og lege lidt? Ud og lege! Det var ikke op til mig at befri. Det var ikke mine børn. Som Frede nævner i sin bog, med fulde navn. Johannes Gudmand Nielsen. Og han kendte mange mænd fra Odenses bedre borgerskab. De hedder aldrig andet end de fine. Og de fine, de måtte alt. Forstanderen foldede et lille fotografi ud og viste frem til de fine. Frede var populær. Frede havde et fint og feminint ansigt. Nå, hvem kunne de tænke dem? Den udvalgte dreng blev kaldt op på kontoret, og den fine fandt en plovmand frem. 500 kronesedlen var den største pengeseddel på det tidspunkt og svarer til omkring 8.000 kroner i dag. Plovmanden skiftede hænder, og han kunne nu være alene med den fine dreng. Og det foregik nogenlunde sådan her. Læg dig og tag bukserne af. Også underbukserne? Ja. Det gør ondt. Jeg går i stykker. Vær flink. Vær flink. Jeg går i stykker. Hvad er det, du gør? Ja, så kan du godt smutte igen.